Jamen, velkommen til Hydrogarten her ved Christina og, og Holm. Hej, hej, Christina. Hej, hej. Ja, nu er de jo blevet en måned og en dag gammel. Prøv lige at se en gang. Og så har det begyndt at regne i Thailand. Rain, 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 go away. Come again another day. Ja. Lad os tage en tjek ovenpå. Prøv lige at se. I dag, der skal vi have dem op. Nogle af de her store nogle skal vi have op og sætte i nogle glas. Det kommer lige i en lille video også. Eller, det kommer i den samme video faktisk. Jeg vil bare lige prøve at lave en lille update på, hvordan de ser ud her i dag. Man ser rødderne, de er ved at være rigtig store og flotte. Vandet det kører bare, som det skal. Det risler rigtig, rigtig fint her. Vi er jo oppe på 32 dage. Og det betyder, at nogle af de her, de er jo faktisk store nok til, at vi kan tage dem op. Og det gør vi så. Og så tager du dem op i en balje. Dem du synes, den kan vi godt starte med at spise. Men vi tager dem ikke op for at spise dem i dag. Vi tager dem op for at sætte dem i ren vand, og der skal de stå i et døgn, sådan så at de her salater, de får ren vand at drikke, der ikke har noget kunstgødning. I et døgn, så siger man, at den er afrenset, og det vil sige, at du kan så begynde at spise dem i morgen, dem vi tager op her i dag. Nu tager vi lige nogle stykker op for at få plads til nogle af dem nedenunder, og prøv lige at se her, det er jo nogle skønne, skønne salater. Så tager vi netop her fra den næste hylde og sætter op på de pladser, som de andre der lige er taget op fra. Og det er så den første justering, efter de sådan er blevet store. Og rent faktisk fra nu af, så kan vi begynde at tage af dem hver eneste dag. Og som sagt, den næste hylde, det var børnehaven. Det vil sige dem, der er lidt langsommere fremme, fordi at alle slags salater vokser ikke lige hurtigt. Men nu har vi sat dem op, så de passer med afstand. Der skal altid lige være noget afstand her. Altså, det er bedst, hvis altid der er noget afstand. Det vil sige, nu når de bliver så store, som dem vi har taget op herovre, ja, så er det bare med at tage dem op og så få dem spist. Det der sker nu, det er, at du har dine salater i fadet her. Og så har vi Christina i bag. Vi tager hver salat og kommer op i et glas med ganske almindelig vand på vandhanen. Og det går du i et døgn. Du siger i morgen, der kan jeg få dem her og spise. Så bliver det sådan en dejlig, lækker række, friske salater. Jam! Også når du ser den her video her, så må du gerne subscribe. Godt share. Godt like. Godt like og share. Ja. Hot. Ja, hurtig.